I dag skal vi først besøge La Scarzuola. Derefter skal vi besøge Castello di Montegiove med Rikke og Lorenzo. Bussen afgår kl. 9.30, og efter cirka 45 minutter i vores normale bus, er der omladning midt på en af de små bjergveje. Vi skal ud at køre med minibus det sidste stykke ned til det mest fantastiske teater- og klosterkompleks, vi endnu har set, La Scarzuola. Da vi skal omlades til netop en minibus, er der naturligvis lidt ventetid. Det er ikke alle gæster, der er lige tålmodige. Dalle notti che non hanno libertà, l'amore che non c'è, perché lo vuoi nascondere, tanto fingere fa male solo a te. Ma davvero mi credi? I 1218 grundlagde man et kloster på dette sted. Han brugte blandt andet en plante ved navn Sarsa som byggemateriale. Deraf navnet Scarzuola. Klosterkomplekset blev om- og udbygget mange gange gennem årene og forfaldt også. But in summer, this faces the west, and this heats up like a furnace. So the brothers would have been transferred to a tower on the very, very far side. And when we go around, you can see this big tower on the other side. I 1956 købte en italiensk arkitekt fra Milano, Tommaso Busi, det komplette klosterkompleks. Han ville opføre sin egen idealby som en teatermaskine ved siden af klostret. Det hele i miniature. Det gjorde han så mellem 1958 og 1978. Det samlede kompleks omfatter 7 teatre samt miniatureudgaver af kendte bygningsværker fra hele verden, blandt andet Pantheon og Akropolis. Alting er proppet med symboler, hemmeligheder, trapper og små skjulte adgangsveje, samt ikke mindst astronomi og kompliceret geometri. And on top of this, he built his ideal city. Now remember, the whole construction here is based on a book that was a dream. So nothing has to make sense. At a certain point, so when you go around, you see the windows are small, the doorways are small. Everything's built to his scale. And that's the method of entry, that section. Okay. Tommaso wrote in his diary, every single part of this complex here was started, even if it was only to foundation level, it was started. Mother Earth was just rough rock at the bottom, and a grapevine grew all the way around. It was constructed really, really very, very badly. And so he built the circular theatre around the dead tree. And the doorway became invisible. Depending where I am, it's going to change. For example, if I speak to you now, you can see how it changes again. What you have in front of you is the Tower of Babel. And it had exactly the same fate as the one in the Bible. Med vennerne vi kender, vi ser hinanden her og der, og håber at det ender. Der skal være tid til tand og fjæs, men det må ingen fjerne, og skålene, ja, de skal tæs. Men hvad det gør vi gerne. Besøget er slut. Og vi tager igen shuttlebussen op til omladestationen, hvor vi overføres til vores egen store bus og kører det sidste stykke op mod det fine slot
Castello di Montegiove. Flere vælger at spacere det sidste stykke op til indgangen til slottet. Her skal vi besøge Rikke og Lorenzo. Og så går jeg lige så stille med jer hele vejen rundt om, om slottet og forklarer de forskellige bygningsfaser osv. Så kommer vi en tur i kælder. Montegiove, vi er 628 meter over havet, når vi kommer op på gårdspladsen i hvert fald. Og byen i dag, der er vi ca. 200 indbyggere. Og hvis I forestiller jer i efterkrigsårene, der var der næsten 600 højdepunkter der, de bliver ofte ramt af lyn, og romerne de tillagde, hvad skal vi sige, tillagde det, at det var, var Jupiters kraft. Så heroppe, der var der også et tempel dedikeret til Jupiter. Og de gamle i nabobyen, de talte faktisk en helt anden dialekt, end der blev talt her. Det er svært at tro. Det er 94, så det vil sige, hele vejen op til da, der har man faktisk kunne lave op på rigtig mange ting. Det er så heldigvis ikke sket, men aftræerne ikke så langt ud, som det var i dag. Der havde vi så, klipper vi det hver andet år, så det står som en del. Vinmarkerne er 13 hektar, så det er sådan ikke særlig meget vinsmarker, og jeg kan i hvert fald se, at det fungerer godt. Der er jo kommet mere vin, efter vi har fået dem. Altså, når man er landmand, så vil man jo egentlig gerne producere et eller andet, man kan se kørt herfra og ud og sådan noget. Altså, det gør vi så. Det gør vi jo også. Frisk suppe, og der er alle er meget gode til at passe på hinanden. Og man kan også få spat af det en gang imellem. Hvad skal vi sige, børnene, hvis en af børnene er syge, så har det jo altid undret os, hvordan rygtet om, at der er en, der har det dårligt, kan nærmest nå frem. På landet, vi har vores børn hjemme til frokost hver dag. Vi arbejder hjemmefra begge to. Okay. Og her der har vi fadlager 12 måneder. Der er også et sommelier derinde, Torben. Torben, han er halvt hollandsk og halvt dansk. Han taler altså Han taler fantastisk dansk. I skal endelig tale dansk til Torben, for han er godt dryness around the tongue in the back of your mouth, and maybe a little bit of sourness also high up in the back of your mouth. Okay. Now this is what a sommelier does. In Tuscany, and you live in a town that is called Montepulciano, or in Italian Montalcino. Således at brudeparret i går vidste mig i øret, om det kunne være sådan, så at man kunne lave et eller andet specielt med den her smagning i dag. Og derfor vil det være sådan, så at den her Elysius, som vi får nu, er af den bedste årgang, der har været nogensinde. Det er en mærkdom, og det er en, som overhovedet ikke bliver solgt mere, men som en, der er gemt til helt specielle lejligheder. Så derfor har de taget den her frem, sådan så at vi kan få den, og det er altså Jørgen Lille, som er sponsor for det. Så det er den, der er i forhold til det. Så et brudepar kan jo ikke være brudepar uden at få en lille gave, så Salina og jeg, især Lille, har fået en lille gave, og, og hvem skal selvfølgelig have den? Det er selvfølgelig ikke brudepar. Tillykke, jeg synes, vi kan pakke op, altså.
Det var ikke sådan en... En helt igennem fantastisk frokost er til ende. Og nu skal vi på kælderbesøg. Det var jo meningen, at når I kom her i september, så skulle vi gerne være i gang med at plukke druer, og der skulle være noget at kigge på, og jeg kunne have demonstreret fra A til Z, hvordan vi egentlig lavede vin. For der er et eller andet i bevægelse hernede, så er vi i gang med at tappe vin i dag, og det har vi også gjort i går. Det er en lille parti Sangiovese, vi har tappet. Vintræerne vokser for hurtigt, der er for stor afstand mellem årene, de har ikke fine nok druer, og det vil sige, der har man typisk købt fra Slavonien, og Slovenien er ikke det samme. Slavonien det er lidt tydeligere end Slovenien, men stadigvæk i det. Efter kælderbesøget er der en kort pause. Efterfølgende skal vi besøge et udmærket smagelokale, hvor I fem naboer præsenterer deres bud på dejlige umbriske vine. Og mens vi i rigt mål har fornøjet os, har vores bus og chauffør tålmodigt ventet på os. Så nu er vi klar til at køre tilbage til Cita de la Pieve. Ej, jeg er sgu ikke den eneste sølvrev, der er her. Nej, vi ved det. Der sker jo det, når man bliver lidt ældre der, så kan man godt miste det naturligvis pæne sorte hår. Men Gunnar, du har jo en særlig teknik, har jeg hørt, for hvordan du holder det hele ved lige. Jamen altså, det er bare et spørgsmål om velværende. På en lille time er vi tilbage i Cita de la Pieve og det hyggelige Hotel Vanucci.